Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg Clara og Kajsa med, og vi skal ud i den her creepy skov. Fordi den er creepy. Fordi den bare er creepy. Det er alle skove. Ja. Ja, hold lige med det. Wow. Jeg tror, jeg får tæger. Nej. Jeg skal holde den igen. Jeg tror, jeg får tæger det her seriøst. Olivia? Ej, Olivia! Nej. Er det inde på din telefon? Jamen, det her det er Claras TikTok-kanal. Så kom lige og follow hende, hvis I har TikTok. Ej, jeg har 100 likes. Hvad for en? Jeg har 100 likes her. Okay. Du var bare sagde, for at na. Så den her skov er bare lige. Ej, shit. Det var ikke engang en skov, bro. Det er bare en mark. Ja, vi går bare en tur. Er der en mark? Er det mig? Er det mig? Hvorfor er den her pind varm? Ej, det er på grund af, at der er en hund, der tisser på den. Det sidste, jeg gik herovre, der var sådan en stol. Og så var der en, der flyttede den stol fra derovre. Det er måske ham, der gør med manden, som der... Som der tror... Jo. Look at these flowers. Du står bare og glor. Jeg er bange for, at der er nogle tæger her. Jeg gider seriøst ikke at gå i det der. Kom nu bare. Kom klar. Okay, jeg slukker lige den. Okay guys, vi har bare lige fundet ud af, at vi går bare en tur. Nej, vi går bare ikke en tur. Hallo piger, vi skal ikke gå alt for langt på grund. Måske skal vi hjem på et tidspunkt. Nu er vi kommet til det her. Nu har vi fundet sådan et træ, Jeg er bange for, hvor det er sådan kirsebær. Prøv at tage en stik. Er det, hvis der er nedeni? Mhm. Hvor er der en... Ej, den vipper godt nok meget, den her. Bær! Det er i kirsebær. Men vi tager Jeg har det aldrig sidste. set kirsebær, tror jeg ikke. Ja, heller ikke. Deroppe. Prøv at se. Det er der, hvor ham der bor. Okay. Pia, kan vi finde en sådan genvej herude? Ja. I stedet for at gå hele vejen. Skal vi gå ud på marken? Jo, det gør vi også. Okay. Hallo Pia, vent lige.
Selv hvad? Det er dig, der siger det. Hvad? Hej. Hvis jeg har en klassetelefon, kunne jeg bare gå sådan her. Vil du være med til at støtte den? Hvad de bare gør Danmark? 20 kroner. Og jeg tror lidt om en mand, der stod der, det ligner et kasket. Eller noget, der ligner. Hej. Må jeg prøve at filme klar? Ja. Det har også surrounding. Lige før jeg Og se det der lys, det er deres hus. Ej. Ja, der er også et uhyggeligt hus herovre. Jeg ved det, ja, det er også et uhyggeligt hus, men der er stadig nogen, der bor derinde. Eller nej, det er der ikke. Eller hvad? Jeg tror ikke, der er nogen, der bor derinde. Det ved jeg ikke. skal vi gå derind. Derinde? Fuck nej, hvis der er nogen, der bor derinde. Hvis der er nogen, der ser mig filme, så... Ej, det ser bare virkelig Der er creepy. en hest dernede. Det er nogle andres hus. Hvis den slipper fri. Jeg tror, det er et holdtidshus. Ellers så er det faktisk nogen, der bor der. Prøv lige at se derinde i vinduet. Hvor? Der er en ting. Det der. Det knækker. Vi er midt i ingenting. Jo. Er det dernede? Nej, det er længere væk. Meget længere væk. Nej, det er meget længere væk. Det er meget langt væk, jeg tror Og vi. nu bliver der 6 minutter til klokken er halv. Der kan jeg blive hentet. Fucking tilbage. Så er vi på vej tilbage. Okay, det er her, hvor vi har været. Det der det uhyggelige haunted hus, og derovre er det uhyggelige gamle mandhus. Crazy! Ja, der er en traktor på vej herover. I banken. Jeg tror, at den skal på den der mark eller den der mark, og så tage. Ja, den kommer derover. Jeg gider ikke at finde den. Jeg er bange for, at den kommer herover. Ej, hvis den drejer herind. Hvis den gør, så er jeg den der ude på mark. Dun. Okay, den kører forbi. Yes! Men det kan være, den skal over på min mark, så. Skal den det? Nope. Ja. Olivia. Er det her en krølle eller ikke? Ja. Lille bitte krølle. Jeg får mange krøller, når vi skal til syne. Sakadunga dinga dung ding.